hvordan får jeg forklaret, at det her det ikke er et motionscenter som så mange andre. Frederikssund Livsstilscenter handler om, at dem, der kommer herned, de kan gå på kosthold, de kan gå på motionshold, og de kan også komme igennem et coachingforløb. Det handler om, at det her det skal være bygget op omkring det sociale element også. Det er vigtigt, at folk kommer og synes her, at det er rart, og det skal være hyggeligt at være her også, men vi har brug for hinanden. Nu kører vi 6 uger, der er ingen pause, der er ikke noget som helst. Er vi enige? Ja, det er godt, sådan. Det, der også er specielt ved det her sted, det er, at vi går meget op i den enkelte person. Så det handler om, at vi skal have fundet ud af præcis, hvilken puls passer til den enkelte, for på den måde, at man kan få optimalt ud af det. Ydermere så kører vi også intervaltræning, fordi i det, vi presser op i høje pulslejer, så finder man ud af, hvor meget man faktisk kan presse sig op, men også samtidig på den måde kan rykke sig mest i konditionen. Og Laura, du har fået et kondital på 66,7. Du er så meget oppe i eliteplan, så man næsten kan komme. Jeg går rundt hele tiden og holder øje med, at de er højt nok oppe i puls. Sådan der, så er du der. Det er perfekt. Og hvis jeg kan se, at de ikke når den puls, jeg har sagt, de skal nå, så skruer jeg lidt op for belastningen, så det bliver hårdere i træning. Men samtidig kan det også være, at det er teknikken. Så du tager armene frem først, før knæet. Yes, sådan der. Perfekt. Og så råder og vejleder jeg dem igennem det her træningsforløb. Så de får aldrig lov at stå alene. Det er Katrine Lysdal fra Frederikssund Livsstilscenter. Hej. Du har ikke været til træning i dag. Jeg vil bare høre, om du var okay. Hvis folk ikke møder op på min motionshold, og hvis de ikke melder afbud, så ringer jeg til dem og spørger, hvor de blev af. Det er også lidt for, at det gør det lidt mere problematisk for folk at ligge hjemme på sofaen med fødderne op og sige, jeg kan simpelthen ikke komme i dag, for jeg har så travlt. Jeg har i hvert fald prøvet 1,5 milliard gange, ikke også? Jeg har kosthold hernede, fordi det er en vigtig del af ens livsstilsændring. Blandt andet får man flere kræfter til at kunne gennemføre sin træning, men man kommer også til at mærke langt mere velvære igennem hele sin dag. Man får meget mere energi, og man har ikke konstant lyst til søde sager. Og så fik jeg mellem 50 og 70 kroner slik hver evig. Og så går jeg ud fra, at det skal være livsstilsændring, så jeg går ikke ind ligesom i de fleste fjernsynsprogrammer og hiver banæssovs og alle mulige ting ud af skabene. Det skal være noget, hvor det er, at de kan leve med det her resten af deres liv, ud fra de vaner, de i forvejen spiser. Vi slutter den sidste gang af med en samtale om, hvordan fremtiden vil være for dem. De vil altid have mulighed for at kunne få råd og vejledning af mig, selvom forløbet er slut. Og så sætter de et lille skilt op hernede, hvor der står, at jeg giver aldrig op, og så står der deres navn nedenunder. Fordi det her det er noget, vi gør sammen, og vi giver aldrig op hernede, så de hænger hernede for evigt. Susanne på skimaskinen, Hanne på romaskinen, Laura på det lille løbebånd og Karina på det store. Jamen, jeg har selv tabt mig 55 kilo, så jeg har faktisk valgt at lave mit koncept ud fra, hvad jeg selv havde behov for. Og jeg har virkelig prøvet at gennemteste det her koncept, så der ikke var nogen faldgrupper, og det er der ikke, fordi det virker bare, og det har jeg snart fået så mange beviser på. Alle de mennesker, der har været igennem det her, og den måde, det hele har kørt på, jeg kan se, at det virker, og på 6 uger, der opnår man et resultat, som man slet ikke kan forstå, at man kan nå så stort et resultat på så kort tid. Ved du hvad, det bliver du sgu glad for. Ja, du gør. Du har tabt 700 gram ren fedt. Det er 3 pakker kærlighed. Så er det i orden, det der? Når de har været hernede på et 6-ugers forløb, så prøver jeg at gøre dem klar til at stå på egen ben, og også ved, at for det første får de alle deres pulsslag, sådan så de faktisk godt ved, hvordan de skal træne det her. Men mange synes jo så bare, at det er så rart, og har ikke lyst til at gøre det her selv, så derfor kommer de igen og igen. Vi har en gratis løbeklub hernede hver lørdag kl. 9. Man behøver ikke melde, om man kommer eller ej. Man kommer bare lidt i 9. Godt, Jette. Er det okay, Jeppe? Okay. Sekunder. Kom så. Fuld gas. Kom nu, det er sidste. Alt, hvad jeg tror på, det handler om høj puls, masser af sved på panden og sjov ballade. 3, 2, 1 og pause. Det her det er jo en livsstilsændring, og derfor er det vigtigt, at det også er okay at synde. Fordi det her det skal holde hele livet, det skal ikke kun holde for en periode. Så ting skal være okay, og lige så snart vi ikke har forbud og afsavn, så gør det også nemmere at kunne holde over hele livet.